Her har vi nogle forskellige genotyper, hvor du kigger på to forskellige køn, han og hun. Og her kan vi se genotypen på hunden og genotypen på hannen. Og de genotyper bliver dannet ved en meiose. Når vi så skal kigge på, om de er domineret eller recessive, så kan vi kigge på ærterne, og her kan vi så se, at når G og R er dominerende, så vil det gøre sådan, at ærten bliver gul. Altså at G, den gør, at det store dominerede G, den gør, at den ændrer farven til gul, og R får den til at få formen, det vil sige rund. Men når vi så kigger på, når G er domineret, og R er recessiv, så kan vi se, at formen ændrer sig, det vil sige, at den bliver rynket. Omvendt, hvis vi så kigger på, at G vil gøre, at den ændrer farve, bliver recessiv, og R gør sådan, at den får en form, så kan vi se, at R gør sådan, at den stadig er rund, men G, den ændrer farven til grøn. Og her kan vi så se, hvis formen og farven ikke passer, hvilket gør, at den så bliver rynket og grøn. Altså at vi kan se, at G er dominant for gul, R er dominant for rund, og R er recessiv for de rynkede ærter, og G er recessiv for de grønne ærter. Og måden man også kan fortælle det på, eller måden man kan snakke om med noget fænotypiske udspaltning, er ved at man tæller. Altså at vi kan se her, er der 4 og 4, det vil sige der er 16 ærter i alt. Og her kan vi så dele den op ved at lave en udspaltningsforhold. Altså at vi har 9 ærter, som er runde og gule. Vi har 3, der er rynket og gule. Vi har 3, der er grønne og runde, og 1, der er grøn og rynket. Altså at udspaltningsforholdet bliver så 9, 3, 3, 1. Epistasi er altså også en måde, man taler om udspaltningsforholdene og forskellige fænotyper. I denne del har vi så med ærter, hvor vi også kan se udspaltningsforholdet, som vi også sagde før, hvor de har 9, 3, 3, 1. Og her kan vi så se fænotypen. Altså fænotypen, det er den måde, den udtrykker sig på fysisk. Så her kan vi også se, at vi har en gul, rund, en gul. Nej, der er 9. Der er 4 forskellige. Der er en gul rund, gul rynket, grøn rund og grøn rynket. Altså der er 4 forskellige fænotyper. Og man bedømmer dem også på, at hvis man deler den op i de genotyper, altså hvis vi kigger på, om de har 2 dominante gener, eller om de har 1, eller om de har en fra den anden, hvilket karakteriserer dens form, eller hvis den overhovedet ikke har nogen. Så udspaltningsforhold kan også fortælle, om der er flere fænotyper, eller om der er færre. Men typisk vil man sige, at der er 4 forskellige.